ja, Fenja, du skal nok komme med. Dernede bag den autocamper måske fra, eller hvad? Velkommen til Nordkap. Tak. Har du også købt til mig? Ja. Det var dejligt. Og du har købt det. Det har ikke du råd. Du må godt lige synge. Prøv lige at synge lidt ned. Er jeg barn? Jeg sagde, du var et barn. Du er jo barn. Jeg er barn. Det var for dem, der er barn. Det kommer aldrig flere gange ind. Så skal det lige handle om mit toilet, hvor jeg har monteret en keramisk porcelæns indsats, som skulle få tingene til at glide nemmere. Og som du kan se her på toilettet, hvor det står, der er indsatten og keramisk porcelæn, og så er den blevet fuget. Og nu vil jeg lige prøve noget. Jeg tager lige og lægger et tyndt stykke papir heroppe. Det er jo sådan et sted, det kunne være svært for eksempel. Og så trykker jeg lige. Jeg åbner lige spjældet selvfølgelig. Sådan. Så trykker jeg lige på over, kan du se. Så skal vi lige se. Ups. Hvor mange kilometer har vi kørt herop til? Nå, det kan... Og godt 3.000. Har jeg noget for en rullende tid? Hold det. Nå. For 2800, vi startede i morges. Ja, så du har faktisk kørt mange kilometer nu med de her. Ja. Airtwister, ja. Som har tvistet luften. Muligvis. Ja. Altså, det har det ikke gjort det dårligere i hvert fald. Nej. Jeg har ikke under 10,5 liter. Og hvad ville du have kørt normalt, ville du tro? På sådan de andre lange ture, der har den ligget sådan 9,5-10. Okay. Men det er jo så også det, nu har vi kun kørt landvej. Det andet plejer at være motorvej. Ja, ja. Men det har det ikke gjort det dårligere i hvert fald. Nej. Den ene der var helt op på 12,2. Ja, det er jo flot jo. Det er jo meget godt jo. Åh, det synes jeg, det er. Men som man kan sige, det er økonomisk at have dem på. Ja. Men hvad med turbulenser eller stabilitet? Der har jeg ikke, synes ikke, jeg har mærket den store forskel. Nej. En lille smule mindre, når du møder busserne, når de overhælder sådan. Busserne trækker dig med, ja. Og sådan noget. Ja. Så den, ligesom, den ikke suger helt så hårdt, ja. Ud, men den suger stadigvæk. Ja. Så man kan sige, det er jo faktisk... Hvor var det, du sagde sidst? 600-800 kroner, du, ja. Har givet for begge sider. Ja. Det er jo en billig investering. Det skal, ja. Jo ikke være meget, man skal spare ved at køre med det, før det er tjent hjem. Nej, og især ikke op til de der sprængstofpriser. Nej, det er rigtigt. Så du har ikke fortrudt det? Nej. Sådan set ikke. Det man skal ikke bare lige vente til, de sidder der, når man kigger. Ja, det er jo, jeg kan da godt tro, der er mange, ja. Som tænkte... Og det ved jeg på. Hvorfor skal jeg have det på? Det, ja. Og sådan noget. Men til gengæld tror jeg, hvis de finder ud, at de kan spare, ja. Penge på det, så vil de gerne have det på. Og så lige det første par gange, du kigger i spejlet. Hvad fanden har jeg ikke lige fået lukket klappen? For du kan se den i spejlet nemlig. Ja, man tænker, oh, der er der er noget, jeg har glemt. Ja, det kender jeg godt. Men det vender man så hurtigt til. Så du fortsætter, og du har indtil videre været tilfreds med, ja. Dem i hvert fald. Det må man sige. Ja. Udgang souvenir.
Og trapperne der, der er, at man kommer ned under jorden og kan komme ud til en balkon, der er nede i klippen. Og der er kapel dernede, der er noget udstilling omkring Nordkap i sådan nogle glas. Det her, det er et lille kapel, som der er folk, der bruger det til at blive gift i, eller komme ind og sidde og tænke lidt over livet, og det er jo sådan noget afslapningsmusik, og man sidder og bliver i rigtig godt humør og kan tænke sig lidt over, hvad det egentlig er, man render og foretager sig. Så det er sådan et, jeg vil kalde det, kapel med eftertænksomhed. Det er meget sjovt, man har indrettet sådan noget her. Og selve opvæsken, kan man kalde det alter, det er det jo. Det ligner sådan stævnen af et skib. Meget apropos, når man ligger her så tæt på havet. Er der nogen, der har fået et glas med hul i? Skål! Jeg skal lige prøve at se en gang. Klokken er et par minutter i 12 om natten. Og folk står og håber, der kommer et hul i skyerne. Man kan se, at skyerne ryger hurtigt forbi. Og rent faktisk på grund af sommertid og forskellige ting, så er det tidspunkt, hvor solen er længst nede. Det er 20 minutter over 12. Men det spiller ikke den store rolle, når man står her. For hvis solen var synlig, ville man jo se den komme ned mod havoverfladen. I slow motion, og et stykke over havoverfladen, så begynder den på at gå op igen. Det er midnatssol. Den går aldrig væk. Den er altid i horisonten hele døgnet. Og nu sidder folk, fordi det blæser, det stormer, det regner, må vi sige. Så folk sidder her og håber, at så kan vi se det her bare. Se, nu er der pludselig klarhed, så vil jeg tro, at folk begynder at gå ud. Fordi skyerne var lige at dække det hele for ikke så lang tid siden. Fordi så tænker folk, at nu må vi hellere lige gå ud. Måske er det nu, vi tager et billede. Vi kan desværre ikke lige give dig solskin på den her tur på grund af vejret. Men ved du hvad?
Signe, kan du ikke lige dykke ned i arkivet for 22 og vise, hvordan en rigtig midnatssol ser ud? For det oplevede vi nemlig forrige gang, vi var her. Se her. Jeg har lige en status, som ikke er specielt spændende, fordi i går aftes, efter vi var færdige med at filme efter 12, så kom der ikke storm, men kraftig vind og vindstød op til 20 meter. Og det mærkede vi, da vi kom ud i campingvognen, som stod og hoppede. Og så kunne vi jo se, lige så snart det skete, så alle dem autocamper, der holdt langt udsigt, de var væk i løbet af 0,0. Så nu har vi ikke rigtig sovet så meget nat, for det ser ud som om, at der er lige et lavpunkt i vinden lige omkring nu, hvor det er faldet ned. Og der vil vi prøve at køre ned, og vi har aftalt, at vi skal holde afstand. Vi skal ikke komme ned som et helt plankeværk der. Og vi skal bare ned og lidt tilbage til Honningsvåg under den lange tunnel, og så er vinden nede på ingenting. Men vi skal bare lige derned. Så vi kan se alternativet at blive her et døgn mere måske. For jeg tror, at det fortsætter, det siger vejrudsigterne også. Så vi lige ved at gøre klar, og så prøver vi at køre ned. Du kan lige komme med ud og kigge. Jeg prøver at se herhen. Alle de autocamper, der holdt med udsigten herovre, det er jo... De er flyttet ned bag i, og det er jo sådan med en autocamper kan jo godt klare sig et vist omfang. Den vejer 3,5 tons, men vores campingvogn er jo nogle lette sager, så der skal vinden, der er et godt tryk på vinden her, så vi skal køre meget forsigtigt ned. Jeg har sådan en grænse på 15 meter. Det er også der omkring, de lukker broerne derhjemme. Og det er sådan en sikkerhedszone, så kan du godt tåle vindstød på 17 eller 18, men vi skal altså ikke op på 20 meter eller mere. Og så er der pludselig stille. Så nu ser vi ad. Så tager vi støtbenene op, når vi er klar. Og så kører vi ned, og flere har også flyttet vognene, ikke vores, men andre for at komme om bag os. Jeg holder som den første havet, og derude det kommer tordene derfra, så holder min vogn der. Og på et tidspunkt i nat, der gjorde den lige sådan, vum, vum, som om man tænkte, hold da kæft. Og jeg ved jo gennem årene, at der har væltet nogle campingvogne, takket være vinden. Men det skal vi ikke risikere, fordi risikerer vinden bliver kraftig, hvis vi bliver her. Så der er lige de her, som lige nu, så er der lige stille. Og sådan en lomme, vi kan jo ikke nå helt ned, lige på grund af det. Men vi kan komme ned og så... Hvis vi ikke kører mere, se om vi kan holde nogle fornuftige steder med vinden rigtig ind. Så jeg går klar at køre ben op, og så går vi i gang med at trille ned. Så triller vi langsomt ned med luft mellem køretøjerne her. Og allerede her kan man ligesom mærke, at man er bange for, at der lige kommer et sted, hvor vinden bugter sig ned og bang, sparker til en. Så nu står advarslen der. Ja. Og så står der fra 200 meter og 27 kilometer frem, ja, er der fare for vind. Det her ser fint ud. Der er ikke noget. Nu kører vi lidt ned i læ, men jeg er sgu aldrig sikker. Og der er ikke nogen træer, man kan få nogen indikation af, om der er vind eller noget som helst. Men der er jo smukt heroppe, uanset hvordan det ser ud. Det er jo det her, det er Hornviken, der ligger hernede til venstre. Ja, der er en kant der, der kan få vinden lidt op.
mål, som vi anser for at være sikkerhedszonen her, det er tunnelen fra Magerøje og ind til fastlandet. På den anden side af den, der skulle der være meget lidt vind, få meter. Men det er også et langt stykke, synes jeg. Man kan høre vinden her. Ja. Men stadigvæk, så ligger vi, nu kører vi op på toppen herhen, ja. Så ser vi, hvordan det føles. Men det er så forskelligt, og den kommer mange gange fra flere sider, hvor man tænker, nå, den kommer der, nej, så kommer den et andet sted fra. Det er simpelthen så, det her sådan et højdepunkt på vejen, jeg helst ikke vil køre på. Ja. Men jeg kan ikke lige mærke noget. Og de andre bag, eller lige dem bag mig, kan jo se min vogn, hvor den eventuelt rykker. Det har den så ikke rigtig gjort endnu, så... Ja. Nej, man sidder lige og tænker på, at nu har man, ligesom man har glædet sig til at komme herop jo, så glæder man sig også til at komme hjem til sin familie igen. Og så sidder man og tænker, når nu er det indstillet på, at nu skal vi hjem. Ja, så da vi gik i seng, så kunne man ikke sove, fordi nu begyndte det at ruske af helvede til. Og så tænker man også, skal vi blive der et døgn længere? Hvad så med strøm? Vi har jo ikke noget strøm deroppe, og vi har brugt det meste af strømmen på batteriet ved at sidde og redigere, lave udsendelser, filme og lade apparater op og alt det. Så. Men selvfølgelig kunne man være blevet nødt til at blive der og sige, det er det. Så er vi kommet igennem den lange, 6,8 km lange og dybe 212 meter, tror jeg, tunnel. Og der kan vi se, at på den her side blæser der vist 4 meter. Så nu kan vi bare slappe af og trille derudad. Så nu har vi sat kursen mod Alta. Af den vej, vi kørte ud, men når vi kommer til Alta, så kører vi en anden vej hjem. Så sætter vi nemlig kursen mod Karasuando. Ja, vi skal først igennem Kautokeino, samiske områder, så kommer vi ned, så kommer vi lige et smut igennem Finland, og så kommer vi ud ved Torneå-elven, kører over en bro fra Finland over til Sverige, og så står vi i Sveriges nordligste by, Karasuando. Derfra kører vi sydpå, hvor vores mål er Jokkmokk. Den kender vi også. Det er vores foreløbige mål for i dag.